Skal du sige hej? Ja. Så så spørgsmålet ligger, er det overhovedet det værd? Eller er det ikke det værd at spille det her spil igen? Nu er der rigtig mange af jer, der har tænkt jer at garanteret skrive nogle ting. Måske er der også mange af jer, der ikke har tænkt jer at skrive nogle ting. Der er i hvert fald mange af jer, der har skrevet, at jeg skulle spille det her spil i evighed, og jeg har bare ikke taget mig sammen til det før nu. Fordi, det ved jeg ikke. Okay, men hej alle sammen, og velkommen tilbage tilbage. Velkommen til det spil, jeg ikke har spillet i snart et år, eller et halvt år, eller hvad fanden der. Dying Light og Sony køber stadig The Following, som i tusindvis af jer fucking spurgte mig om, om I ikke har givet at spille. Hvordan fanden er det i det hele taget, jeg fucking spiller det? Jeg spørger, Oh shit. Okay, search the apartment for clues. Sidste spillet var det med Babe. Og det kommer nok ikke til at være, det kommer nok til at være mig fra nu af. Ideen var, at jeg skulle spille det sammen med Majs, men jeg tror lidt, at det at vente på, at vi kommer til at skulle spille det her, kommer til det her punkt, hvor jeg er nået til. Det kommer vel at have taget en evighed, så we believe a plane may have crash landed somewhere near here. Yeah, I watched it go down. Nå, ja, jeg kan godt huske, hvad fanden bliver det gået for. Fanden var det. Hold så kæft derovre, jeg filmer! Så er der ballade. Jeg skal skide. Der. Fuck. Sake, det tog lang tid, det der, mand. Fuck. Fuck, det tog lang tid. Er det overhovedet, det er jo ikke engang, det er en sidequest, det der. Det var bare den der, mand. The Gathering. Jeg var på en fucking sidequest. Var det det, jeg brugte evigheder, seriøst? Continue aiding the children of the sun. Hvorhen er det, det foregår, må jeg spørge. Continue aiding the children of the sun. Hvad, hvordan? Hvor fanden er det, jeg skal hen nu, så? Continue aiding the children of the sun. Track. Story quest. Okay. Continue aiding the children of the sun. Hvorhen er det, jeg skal? Går der lidt før, der er en eller anden bitch, der siger til mig, du skal herover, homie. Lige nu løber jeg bare rundt og oh shit, der var sådan en sauce ting på sig. Fuck af. Skrid. Slot. Det er faktisk meget fedt at være tilbage i det her univers alle sammen, egentlig, fordi en af grundene til, at jeg faktisk var så langsom til at spille spillet, var også fordi, vi havde spillet det så meget uden for kameraet. Og det var sådan selvfølgelig lidt min egen skyld. Jeg er ligeglad. Jeg har ikke nogen skills. Continue aiding the children of the sun. Men hvor fanden er det henne? Er det bare, jeg skal over til de der... Hvad fanden er der sket her? Er det bare, jeg skal over til de der slots, som råber om hjælp, og så skal jeg hjælpe? Åh, fuck. Men er det der? Nej, det er ikke. Jeg ved ikke, om det er, jeg bare skal herover og hjælpe nogle tilfældige dudes med at gøre ting. Det er da lidt irriterende, at der bare står, at jeg skal blive ved med at hjælpe dem. Har jeg overhovedet den der, nemlig? Ja, jeg har. Nu bruger jeg mit skud på det lort. Hør! Jeg gjorde det. Jeg ved ikke, hvordan jeg takker dig. Jeg prøver for den god af solen, at blæse dig. Men var det, er det... Hvad er det, der blinker derovre?
Hvad det så siger, at jeg bare skal blive ved med at hjælpe de der? For at kunne komme op, eller hvad? I level? Gathering? Det må betyde, at jeg skal kunne komme langt op i level nok, for at kunne blive en bedre del af det hele. Oh shit, hvad er det her for et sted? Nej, det ser ikke godt ud. Oh shit, hvad fanden er det her gang i? Okay. Okay, ved du hvad, jeg overlevede faktisk. Ja, det gjorde jeg. Utrolig nok. Sygt nok. Det kan jeg godt finde ud af. Kom her. Tag med hovedet. Oh shit. Læg dig ned, Ole Vedel. Ej, lige ved ingen, der kan lide dig. Hvor er der flere af dem? Er det bare sådan Ole Vedel sted? Men det må bare betyde det, at jeg skal løbe rundt og hjælpe de der tilfældige Children of the Sun. Bare lidt fucked up. Okay. Oh shit, nej. Det var nederen det der. Hvorfor fanden skulle det overhovedet være en ting? Hvad er det herinde? Det er måske slet ikke noget. Mr. Crane, we've heard you're doing a lot of good for our community. Mm-hmm. Don't want to ask too much of you, but could you help us get back to our farm? A terrible monster chased us away, and it's still there. Det kan jeg vel godt. Hvad? Don't disturb me. No, I'm praying. Been trying all day to get it right. Shit! So, make sure it leaves with the wind. Kan jeg godt skibbe ham der? Fuck ham. When darkness devours the earth, then ja, betyder det så, at jeg skal bare klare de der sidequests der, så... Au. Oh. Nu prøver jeg lige at klare en sidemission alle sammen, prøver lige at finde ud af, om det rent faktisk er det, der skal til, for at jeg kan... Fordi at der var ikke noget, der snubbel bare tyde på, at det ville være anderledes. Måske jeg skulle have fået min bil. Men hvor fanden er det, den er her, den der? Og den er lige foran mig. Jeg tror, den er oppe på broen. Ja, der er det. Jeg må jo hellere så komme op lige og se, om der er noget, der er relevant. Det var så ikke det, jeg ville. Åh, men det virkede. Oh, shit, sorry. I didn't think there was anybody in here. I'll bet you didn't, thieving little sumbitch. Hey, well, relax. It's not like that. I was just looking for some parts to fix up my ride. I wasn't gonna steal anything. If it's parts you want, it's parts you can damn well buy. Jacob Graves is the name. Kyle Crane. Good to meet you, Kyle Crane. Now listen here. These parts is mine. You want some? I'll sell you some. But ain't nothing for free. Right, understood. Harvest.
Hvad var det for noget? Der synes der var et eller andet, hvor det lignede, man kunne få sådan min bil, hvor fat den holder helt dernede. Og jeg er der. Hvor er den der farm overhovedet henne? Jeg er i et safe zone. Hvordan fanden kommer jeg så ned? Jeg skal lige have min bil, tror jeg. Inden jeg overhovedet begiver mig ud på noget eventyr, fordi det er et kæmpe område. Ah, jeg kunne ikke komme op på den handbande der. Au. Kan jeg ikke godt komme op der, tak. Sådan. Lad mig lige se her. Follow the clue. Ah, vent. Er det sådan noget, jeg skal? Vent, hvad? Clear area. Missing person. Er det bare sådan nogle random side quests? Hvor fanden var det nu ham, der han holdt til? Er du ham? Jazeer, I gotta ask. Why the hell do you want bolter livers? Those damn filthy bolters. They keep desecrating the graves of our beloved. They eat the corpses we've laid out for the wind to take. Okay, but the livers? For heaven's sake, don't they teach you anything in the city? It's about the smell. You can use it to attract more of the same kind. It's the thesmo. Pheromones. Yes, that's what I said. Or could you use it to scare them off? And that's what I wanted to say. You learn fast, boy. Okay, so these bolters are attracted to fresh bodies you, what, leave for the wind? Yes. If you see a bolter, just run it over with your car, okay? That'd be much appreciated. And remember about the livers. Okay. Så må det bare være sådan, det skal foregå, og så må jeg vel bare skulle gøre det sådan. Så må det bare være det, der skal til. Åh, pis. Så når jeg kommer af din boulder, så skal jeg fandme ramme din booty. I gulvet. Ja, det er skide godt. Okay, det skulle jeg så ikke. Og han er også dernede. Er det fordi de er pisse hurtige, eller hvad fanden er der sker? Kom her. Au. Kom her. Skrid det, jeg skal have en ting. Fuck, han er hurtig, mand. Hvorfor er han så hurtig? Oh shit. Kom her. Jeg kan heller ikke se en skid. Han drejer også lige pludselig bare. Fuck. Kom. Åh, din nederenhed, man. Fuck nu lige af. Kom nu her, mand! Du opfører dig fucking idiotisk.
fuck. Jeg kan aldrig fange den med bilen. Fucking hund, mand. Hold nu kæft, mand. Fuck, hvor er det... Fuck, det der var seriøst irriterende, det var. Jeg løber hen og recaller min bil, det gider jeg ikke det sidste. Fuck, hvor var det irriterende. Øv. Tusind år efter. Here, got you a bolter liver. I... The hell are you doing? Get away from me with that stink. There's a barrel behind the barn. Go put it there. Okay. Oh, God. Okay, it's in the barrel. Thank you. And please, if you get more, just leave them in the barrel. That stink is just unbearable. Okay. Oh, det var ikke det, jeg ville. Kyle, you've shown that you truly believe what you're doing is right. Soon you will become one of us. Det er bare det, der skal til. Må lige se her, hvor langt skal jeg? Hvor er jeg henne? Jeg skal bare fortsætte noget af det. Så burde jeg komme til der, hvor jeg skal hen på et tidspunkt. Fik ham! Fik ham! Thank you. That was close. Det gør jeg. Nu skal jeg lige ind i min bil her. A number of people have recently observed a strange phenomenon in a field between two bridges by the bay. We'd like to ask you to investigate this, and we'd like you to resolve the matter quickly. This is very, very important. Okay, men det er vel... Er det der på vej hen til, som idioten snakker om det? Jeg fatter ingenting. Igen, det er jo 30 år siden, jeg har spillet det her fucking spil. Oh shit. Okay. Ja, vi ses, vi ses. Okay. Jeg er glad for, at jeg gad at kigge på mappen før, det vil jeg beslutte mig for at være lige glad. Ej, men nu stopper det. Fuck nu af, mand. Jeg håber, jeg kan komme over her. Jeg rammer altså ind i træerne eller et eller andet lort. Hvor fanden er jeg overhovedet henne? Det her for noget. Mm.
Kom så, mand. Så fucking battling. Jeg tror slet ikke, jeg kan finde ud af det her spil længere. Hvad er det så for et stort monster, jeg skal slå ihjel? Okay. Fuck nu af, mand. Au. Okay, skal jeg lige være med her? Skal lige se, hvad der er herinde først, før jeg går i krig. Der er så ikke en skid. Der er ikke en granat der. Det er meget skørt her. Okay, det er skørt fint. Hvad fanden er, hvorfor bliver jeg ved med at gøre det der? Kan jeg så lave nogle flere? Kan jeg lave et eller andet? Throwing stars. Jeg kaster bare muligt lort på ham. Det er den mest intense kamp, der er nogensinde i verden, alle sammen. Smasker bare pøs med gulvet. Og så er det bare en lille kniv. 13 andre. For våben er det, der skader mest af mine, dem her lige nu. Det er det her. Hvad gjorde det der? Skadede det mest? Ja, vil det ikke gå i stykker eller hvad? Nej, det er det. Nu vil jeg hellere prøve. Spring. Kom så. For fanden, jeg kan ikke. Den bliver ved med at fucking. Kan jeg ikke tage den der? Var den døde? Okay. Fair nok. Jeg ved ikke, hvordan det skete, men det skete. Spændende. Hvad vil være hurtigst for mig?
en bil eller noget derovre, så det vil være en bil lige her. Okay, så. Det ville nok være fedest ikke at lande i vandet. Det vil jeg prøve at undgå. Jeg tror virkelig bare, det er det der med at level op. Jeg er lidt til tvivl, men ikke andet, så i hvert fald får jeg lavet noget. Wow. Wow. Kan du godt fuck af? Oh, fuck me sideways. Oh shit. Looks like the big guy wrecked this car. Yeah. Hvad er alt det her for nogle granater? Hvorfor er der så mange? Ikke at jeg plager, men hvorfor er der så mange? Must have been what they carried off. What the hell happened here? Hey, you there? A strange phenomenon doesn't even come close. What do you mean, brother? I mean, there was this huge-ass demolisher just standing there in the field. Didn't even notice me. And this weird mist, too, like what you guys had at the ceremony. Oh, well, that's an interesting development. Brother, I can't really tell you right now, but it just seems far. So, I believe you are ready. Oh, fuck me. Kan det virkelig blive ved med at jage en på det her, som officer for dem? Fuck. Åh, min bil har det ikke virkelig godt. Hvor langt vil jeg gøre? Åh, der mangler stadig gode folk. Jeg tror bare, jeg løber resten af vejen. Forhåbentlig er det ikke så langt. Nej, det er fint, jeg tror. Okay, nu skal jeg ind og tale med de der homoer der. Forhåbentlig har de noget genialt at sige til mig. Hvad er det herinde? It's good to see you again, brother. This time, though, I fear I carry some bad news for you. Yeah, well, I'm used to that by now. What's going on here? Kyle, you already knew, didn't you? People not getting infected, that it's just smoke and mirrors. It is the smoke, literally. Our mother found a way to fight the sickness using a certain, let's call it an elixir. You have seen it working with your own eyes. So you do have a cure? Would you call a bandage on an open wound a cure? No. What we have right now is just a temporary solution. We are working on a certain curative project.
one with more permanence. But we need time, and we need peace to last for just a bit longer. And let me guess, you're running out of this elixir. Unfortunately, yes. That's why I asked you to come here. I want to offer you a deal. Find us more of it, and a fair portion will be yours. The mother will teach you how to use it. You'll be able to return to Haran with your prize, or perhaps you'll choose to stay with us. It seems like you've got an idea of where to look for this stuff. A lot of our brothers were out searching for it, and recently we lost contact with three of them. They were supposed to check a certain cave. Your seeing the mist cannot be a coincidence. It must have been spillage. Seems that someone found the elixir and ran away with it. All right, so check out the cave. Got it. Farewell, brother. I hope the news you bring back is good. Okay. Fair nok, men hvad var det for en? Jeg fik... Nå, det var også en story quest. Okay, nice. Det var så bare den der. Okay, men jeg bliver desværre nødt til at stoppe den her allesammen. Hvis I kunne lide det her, hvilket I nok godt kan, og gerne vil se mere af det, hvilket I nok også gerne vil, så like, subscribe, del, kommenter. Gør alt det gode der, fortæl mig det dernede. Så ses med, jeg skal være inde på, som jeg kan være på. Jo, vi skal være herinde om natten, og læse på min, mit lort, min dagbøger, og mit baler. We're talking about gaming time with, that's right. Jeg ved ikke, om jeg maler det, så tænder jeg.